virker som sådan en lille muggen ost. Det er jeg også. Hvorfor? Jeg bare jeg tager over, jeg skal være lidt tryghedsdyr. Du søger ikke min selskab, men du søger min tryghed. Hvis nogen er min tryghed, så er det først og fremmest, fordi jeg elsker deres personlighed og dem, de er, før jeg får en tryghed i dem. Og når jeg siger, at nogen er en kæmpe tryghed for mig, så er det en fucking stor ting. For det siger jeg ikke til særlig mange, og det har jeg ikke sagt om nogen andre her end dig. Det er jeg også glad for at høre. Så jeg kan ikke se, hvordan det skulle være negativt lavet. Jamen, det kan sgu godt være, at det er lidt fjollet af mig. Tænker du, at du bare er en tryghed for mig, men jeg ikke kan lide dig som person, og jeg ikke... Altså... Ja, det var det, jeg tænkte. Men hvorfor? Jeg ved det ikke. Men jeg er blevet lidt mere glad for dig. Er du det? Ja. Det betyder ekstra meget, at Andreas fortæller mig, at han er blevet mere end bare glad for mig, fordi han er en mand af få ord, så at han lige får det ud af sin mund, det betyder rigtig meget. Så hvad du prøver på at sige? Jeg prøver på at sige, at jeg er blevet lidt mere glad for dig. Lidt mere glad jeg for troede. Mig. Man kan sagtens mærke på Andreas, at han holder rigtig meget af mig. Alle de små ting, han hele tiden gør eller lige rører ved mig, det viser, at han er blevet rigtig glad for mig. Lige måde. Kan du i mindste kigge mig i øjnene, når du siger nej, det? Nej, jeg er rigtig dårligt til smør. Jeg tror, det er godt for Stine, når hun får at vide fra mig, hvordan jeg har det med hende, fordi at, jeg siger det sgu ikke så tit. Så gider du godt at holde op med at tro andre ting. Det skal jeg nok. Tak. Det er jeg glad for. Nu tror jeg, blevet lidt forelsket. No. Det er sgu da mega fedt at høre, at Stine hun er blevet lidt forelsket i mig. Jeg har også følelser for Stine. Kan du ikke kigge på mig? Fordi jeg er akavet tilpas. Det er dejligt at høre. Det er rigtig dejligt at høre. Stine får mig til at føle mig glad, når jeg er i selskab med hende. Jeg nyder hver et øjeblik med hende.